Ja, det var en flot historie. Så skal vi til at tage os sammen. Nu bliver det optaget. Mangler vi igen de der skide felter oppe i tår? Til tæt på. Så jeg spiller stille og roligt, og så får hvid over, og så rød om og nej. Bare stille og roligt, for så fik du en anden hvid end over. Det kan jeg selvfølgelig godt sige bag. Vi lægger dem lige tilbage. Seks
Nej, så det er ikke. Du har også. Det er lidt for blød. Yep.
24. Så kan jeg give 24, så har du ikke vundet. Hvad med hjælp, tror jeg? Jeg kan ikke lukke. 26. Jeg troede egentlig, altså nu kan jeg jo ikke se den i sådan en vinkel, men umiddelbart så er det ikke så meget. Det er bare meget kritisk. Og jo, når jeg rammer den, så er den. Jeg stod faktisk først tænkt på en medløbsbat. Vi er oppe alene. Side, mand. Den var lige ved. Det er godt. Det er lige det her felt, vi mangler oppe i toppen, du ved. Danmarksmester i nakkeballer.
ikke se, at jeg kan herfra. Det gør det da i hvert fald bedre, tror jeg. Håber du får da ikke meget ros for, og heller ikke for oplæg. Okay. En af dem er... Nu er det hårdt, du rammer sgu en. En af dem er rundt. En sekser. Jeg har reddet sporet med. Ja, ja. Næsten. Det var sådan set direkte. Det er så egentlig lidt fedt. Åh, shit. Ja, ja. Det er bedre end 0, siger jeg gang. Det er slet ikke noget ind i at være så hård, når den ligger deroppe. Men... Nej. Det måtte jo godt bare have noget ind. Så er det lille organ, så er det sådan lidt. Og så perfekt et oplæg. Et sponsoroplæg. Det er så 3 ud af 3. Det skulle da meget godt klare en. Hold nu op, hvor er der lige skal op til snit, kan det? Nej. Det er jo mit årsnit. Det var meget godt. Mit årsnit. Hulver ned i hul. Loser point. Okay.
tager den direkte ind normalt i 99 ud af 100 gange. Nå, men jeg troede bare, du ville spille rødt. Så kan du ikke rundt i bakken. Nej, det kan jeg kunne ikke komme på den anden side. Jeg troede, du kunne. Ja, jeg plejer også at smide den der ind i 99-200 gange. Jeg har forskellige gange trukket den ind i en mærkelig vinkel helt hernede fra. Ja, og så op, selvom den røde kommer derovre her. Og hvad?
44. Der er to af de nye sædler. Mindst. Det gjorde det jo også i første spil, gjorde det ikke? 4. Det skal så også lige sidst, at det her, hvor jeg har sat min højeste score. Jeg tror, det er 166 mod 8. Nå, okay. Vel at mærke i en 500 kamp, hvor jeg i øvrigt også lavede 114. Kan du jo godt. Ja, men det er så også den eneste gang, jeg har lavet 2 gange. Det bliver aldrig mere. Det gør det ikke? Nej, aldrig. Jeg kan specielt ikke lide de der, hvor de ligger helt derinde. Eller den røde ligger lige der, og den hvide på salvepladen. Og så skal bare den hvide ned, og den røde væk, og så den hvide lige op. Jeg ved ikke hvorfor. Jeg kan bare ikke se, hvordan man gør det. Jamen, jeg kan bare ikke se, hvordan man gør det. Jeg rammer den aldrig. Nej, så får du altså fire. Det er lige så, at vi skal lige se.
Thank you, kammerat, mand. Det var så anden gang. Var det det? Eller hvad? Det var anden sted. Ja, eller hvad? Så nej. Det var første. Det er ikke lovligt at få op bag med ballerne. Det er faktisk stedet på forfra. Det er min hjælp. 16. Tak. Vi vil
Ja. Jeg er ikke sige, at Flemming er alt for hård. Hvor hård er jeg blod? Blod? Det er det, jeg mener. Nå, der er også mere selv. 22. Ja, det er fordi, jeg tager ikke bare altid før, for jeg ved på. Nå. Check two. Nej. Heller ikke. Har du ikke været med til at stemme på det? Nej, så var han aldrig ved det. Ah? Nej, så var han aldrig ved det. Det har vi ikke. Har vi ikke? 58. Har du flere point? Jeg spiller den simpelthen så hårdt, fordi jeg er bange for, at jeg ikke kan ramme rigtig meget og stille spillet flyt, ikke? Hvordan?
Sådan, jeg fører. Lige for hård, den der. Jeg fører. Jeg trækker meget nemmere spil. Pas nu på. Er det Nemesis, de kalder det? Man skal svine, mens man kan. Er det også rigtigt? Ej, det laver mig sådan en svinerøg. Uanset hvad der sker, så ligger det ikke min nattesøvn, det kan jeg love. Det er en lille. Væk! Er den også? Ja. Så bliver jeg stadig ud. Jeg laver bare de så vanlige sex. Yes. Den kan være stor, ikke? Men også godt, den er så hård, for ellers lader den ikke komme. Det er så tredje gang, jeg brænder den her. Der var også fire. Der var også fire. Der var også Hvad siger du? Det var skævt. Ja, det er bedre lige til. Ja, ja. Men den åbnede sig ikke meget. Det var så ikke med i beregningen, jeg ikke kan se. 14. Der var 16. Og så ændrer. Okay, stoppet. Så er vi snart lige. Thank you.
20. Sådan i hvert fald, når du ikke selv skal bruge den. Ligesom i søndags, det der der, Flemming. Hvad sagde den? 14. Sammen.
farligt, fordi jeg gerne vil over bagved. 6. Jeg tror godt, du går ret i det. Jeg mangler jeg. Stille og roligt. Ikke noget hårdt stød. Så du har den anden skubbet lidt frem. Nej, så skal man spille på den. Cirka en plet højere op end jeg skulle. Jeg må lige chancen der. Yeah.